Ja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Jeg er efter Louise. Så er jeg efter... Hvem? Det var mig. Så er jeg efter Karoline. Okay, I tæller bare. Ja. Jeg er totalt fri. Er I klar? Ja. Okay. Og nu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, Kig op. 18, Snyder. 19, 20. Smid vandet. Jeg er klar igen. Jeg er bag Karoline. Nej, det er mig. I tæller. Okay. Bagefter Sofie. Prosit. 3. Jeg kan ikke starte det selv. Tæl. Også jer. Klar. Og nu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, Kig op. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Smid batter. Kav. Ja, jeg var så tæt. Kav, det var som om, at du blev sluttet derfor. Du går over, eller ikke. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Smid vandet. Det er så fint. Okay. Så er jeg efter Magnus. Er vi begyndt? Ja, ja. Filmer den? Ja, ja. Kom så. Altså godt. Ja. Du har sagt det. Okay. Solen kom derfra. 74% vind. Luft. Der er ikke 74%. Og 1, 2, 3, Det tror vi ikke 4, 5, kig op, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Du kigger ikke efter battet, 12.